tror, hvis det var der publikumsfavoritten er. Nej. Jeg er den bedste, nu vil vi gerne vide, hvem der har vundet dette års Stjerneparade 2012. Hvis vi nu alle sammen klapper højt nok, kan det være, at dommerne kommer op på scenen og fortæller os det. Kom så alle sammen. Mange tak, fordi at vi har fået den ære og fået lov at være dommer i dag. Og det er jo en ære, som rent faktisk er ret svær at opfylde, fordi at, der har været alle de her dygtige unge mennesker, som har stået på scenen og har optrådt. Det gør det rigtig svært for os at skulle vælge nogen ud, som skal videre. Også fordi, at man kan sige, at konkurrencen er rigtig hård, og det hele har ligget rigtig, rigtig tæt. Og dem vi sådan ligesom har taget til at gå videre, det er jo så, det siger vi så også uden at det er i rækkefølge. Så, men ja, og så er det jo også sådan, at rent faktisk, at alle dem der har deltaget, fordi de har lavet sådan en stor indsats, at alle dem der har deltaget, de får et gavekort. Det er jo sådan, der har ikke været, der har været 4 hold med i år. Hvad det hedder, og det ene af dem, som er gået videre ind til Amager Bio, tror jeg nok det er. Det er nogen, der sang noget med deres hår. Det er Christian og Ponte og Linda og Parker. Og så havde vi også nogen, som... jeg ved ikke, det var noget med et ur. Var det et ur? Der er nogen, der bliver glade. Så er det jo sådan, at I har også været med til at stemme. Og det er faktisk sådan, at selv den afstemning, der var meget, meget tæt. Det hele har været meget, meget tæt. Men publikumsprisen, den er gået til noget med nogen, der er skøre eller noget. Med Jessica og Josefine og Dagmar. Og jeg synes lige, inden vi slutter, så skal vi give alle dem, der har optrådt en stor hånd. Yeah! Oh!